Til dagens outfit, der skal vi recreate det her outfit på Pinterest, så lad os bare komme i gang. Og det første vi starter med, det er et par blå bukser, og jeg har så de her blå bukser fra Taco Paco, som du kan se her. Det næste under på, det er en hvid t-shirt, men de kunne se nede i bunden under hoodien, så der så er bare den her på. Det næste outfit, vi er kommet til, det er hoodien, og jeg har så ikke en blå hoodie, men jeg har den her grønne for New Original, som jeg tænker at tage på i stedet for. Og det er egentlig også fint at gøre outfitet lidt til ens eget. Du vil kigge på noget, blive inspireret, og så lave det eget. Så er vi kommet til nogle accessories, og hun har en sort Carhartt-taske på. Jeg har den her sorte taske på Patagonia, som jeg tænker at tage på i stedet for. Derudover så har hun også på høretelefoner, og jeg tager så mine brune Marshall-høretelefoner. Nu er vi sådan cirka ved til at være færdige. På hendes outfit, der kan man ikke se, hvilke sko der er på, men jeg vil så altså køre på sorte loafers på til outfittet. Så vil jeg så bare det med outfittet. Hendes outfit, det ser sådan her ud, og mit, det ser sådan her ud. Så igen, der er lidt forskel på outfitsene, men jeg har stadig fået inspiration på hendes. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes, og jeg skal lave en part 2.